Vi skal nu se, hvordan et atom er opbygget. Inderst er der en kerne, og i denne kerne er protoner og neutroner placeret. Det er antallet af protoner, der afgør, hvilket et atom vi har med at gøre. Grundstof nummer 1 har 1 proton, grundstof nummer 2 har 2 protoner i kernen osv. osv. Da protoner er positive, vil de frastøde hinanden, og derfor er det nødvendigt med en form for klister, så kernen ikke går i stykker. Og det er her neutronerne kommer på sin ret. Så derfor kan man sige, at neutroner fungerer som en form for klister inde i kernen. Udenom kernen er der placeret en række skaller. I disse skaller er elektronerne placeret. Vi skal nu prøve at se, hvordan et heliumatom er opbygget. Helium består af 2 protoner, 2 neutroner og 2 elektroner. Helium finder du i det periodiske system øverst oppe længst til højre. Det er grundstof nummer 2. Derfor 2 protoner. Vi har protoner, neutroner og elektroner. Først placerer vi protonerne i atomens kerne, og derefter de 2 neutroner i kernen, og nu er kernen af helium på plads. Så skal jeg have placeret de 2 elektroner, og her har vi så modellen af et heliumatom. Vi kan se, at antallet af protoner og elektroner er det samme. Det betyder, at atomet er neutralt. 2 protoner, det er 2 plus, og 2 elektroner, det er 2 minus, og det går ud med hinanden. Neutroner har ikke nogen ladning, derfor er atomet neutralt. Vi skal nu prøve at se på det næste atom i det periodiske system. Det næste atom er atom nummer 3, og det er beryllium. Atom nummer 3 har så 3 protoner i kernen og 3 elektroner udenom kernen. Antallet af protoner og neutroner er nødvendigvis ikke altid det samme, for jo større atomet bliver, jo flere neutroner er der i forhold til protonerne. Men i det her tilfælde har jeg valgt beryllium med 3 neutroner, altså det samme antal som protonerne. Vi skal have placeret protoner og neutroner i kernen. Vi har i forvejen 2 protoner og 2 neutroner, og vi placerer nu en ekstra proton og en ekstra neutron. Så nu er kernen en berylliumkerne. Vi skal så have plads til en ekstra elektron, for der skal være 3 elektroner uden om kernen. Det er sådan, at den inderste skal, som de 2 elektroner befinder sig i, kan kun have 2 elektroner. Så den sidste elektron må komme i en skal udenom den inderste skal. Og her placeres elektronen så. Det er sådan, at der maksimalt kan være 2 elektroner i den inderste skal, og i den anden skal kan der maksimalt være 8 elektroner. Det vil sige, når man når op til grundstoffer, der har mere end 10 protoner, f.eks. grundstof nummer 11, så skal man bruge en ekstra skal, fordi man skal have plads til i alt 11 elektroner. Og så kommer der bare en tredje skal. I det periodiske system ser man antallet af skaller som perioder. Den første periode er de grundstoffer, der har 1 skal. Den anden periode er alle de grundstoffer, som har 2 skaller. Og den tredje periode er alle de grundstoffer, som har 3 skaller. Og så videre og så videre.